Det kræver godt, det jeg gør her. Kasper, jeg stoler på dig. 1. Spiller noget Kasper. Spiller motiverende musik. 3. You can do it! Go! Oh yes! Kasper. I made the jump. I made the jump. Tillykke, Kasper. Nej, redstone. Det har gjort din I familie love stolt. redstone. It's so red and stony. Selvom det faktisk næsten er mere støv. And dusty. Hej, Mushi. Er det jeg dræber æderkopper? Så er der Du skal fucking dræbe mig. crickets hernede, mand. Nej, jeg blev bare bange for det. Okay. Tænk bare, det var et skelet. Jeg kan bare høre æderkopper over det hele. Så noget hvidt. Er du sådan en racist mod hvide mennesker, eller hvad? Kun i Minecraft. Jeg kan mærke, at min arm kommer til at falde af at spille det her. Hey, hvem er det hernede? Jeg tror, jeg har fundet dig, Stalker. Den er allerede ved at falde i søvn. For mig. Oh my god, guys. Ja, I found det har the du perfect også. place. Oh shit. Ja. Der var et hul. Watch out, nigga. Ja, jeg er lige gået i lavaen. Holy shit. Det her, det er jo amazing. For? Der er bare lava og vand over det hele. Lad Det er være. alle andre steder i hele verden. Yes. Nå, der var ikke noget. Spild tid. Nej, der er masser af... Hvis man nyder at spille tid, så er tiden vel ikke spildt. Endnu er der sådan en her. Det er rigtigt. Eller hvad det Masse var. lapis. Jeg har været hernede. Der er bare noget tin og så videre. Det gik ikke så godt. Au. Jeg har fundet en masse lapis. Nå, Ja. lige meget. Så er der mig, der prøver at hakke fat i sten med en økse. Det er nok ikke så smart. Og rødsten. Ikke særlig godt. Det kan godt være. Ja. Skydklynger. Der er... Oh my god. Fucking lortevand. Kul. Herligt. Det snupper jeg jo lige inden Emil kan komme til. Men jeg skal ikke bruge det. Okay. Jeg fandt en kiste. Der stopper jeg sådan for. Ej, Med jern. Stalker, du skal nærmest have været her. Ja, Slet ikke, fordi nu har jeg 62 stykker redstone. Jeg har lige en redstone. Den er kiste her, hvis der du vil have det, Stalker. 65. jeg vil gerne have... Jeg fandt diamanter! Gør du det? Ja, om jeg gjorde. Hvorhenne? Jeg har den kiste her. 2 stykker. Jeg kan lade det svære. Det er ret awesome. Der er redstone. Men det er kun 2 stykker. Fucking contis. Mangler en mere, så kan vi lave en pickaxe. Jeg tror altså, der er diamant her. Så go for it, man. Det var tæt på. Virkede det? Det ikke det. Skal vi ikke have en elefant? Jo, om vi skal. Det tror jeg nok lige, vi skal have. Men man Så kan skal vi kun have tæmpe det med dem deres unger. Så skal vi have en masse sugar canes. Jamen, er der ikke der også? Lol, Jo, det tror what? Hvordan fuck kan jeg bygge 3 oven lava? Hej Kasper. Sker det? Fuck dig! Undskyld. Jeg var i gang med at planlægge det her meget nøje for at få fat i det der. Jeg kan høre, der kommer en refill. Din abe! Undskyld. Ej, fuck. Stalker, jeg ved ikke om det er moddet, eller om det bare er Minecraft physics, men jeg har lige blokeret lava med en woodblock. Ja, du kan også bare putte en fakkel ind i hullet, hvis der. Du kan også bare putte stil. Jeg kan Okay, ikke, vi kan næsten ikke høre dig, Kasper. That's cool. Come on! Kasper, hvad er der sket? Blocked. Right! That's good. Damn it! God! Shit! Jeg kan høre, det går rigtig godt, Kasper. Det gør det ikke. Hvor blev det Nå. af? Det er sådan... Det lød det ellers virkelig som om... Nå, der er du. Hej Kasper. Jeg har besejret monstret. Har du besejret Cave-spideren? Cave Johnson-spideren. Sådan noget godt med Cave Johnsons ansigt på. Ej, Cave Johnson. Sådan en mod burde vi lave. Så siger du sådan nogle Cave Johnson-citater, mens den kommer løbende imod dig. Vent, var det her jeg var? Måske ikke. Nå, satans. Ja, det var du godt nok synd. Jeg ved ikke, hvad du... Masser af fordi kul. For helvede. Der er masser af toskinner. Sjældent alle sammen. Mere jern. Slipper jeg for at Mere frø. bruge jern. Mere sovs. Sovs. Du kan ikke lide sovs. Nej. Du er... Ikke fordi jeg ikke kan lide sovs, det er bare, jeg foretrækker bare uden sovs. Ja, det er fuldkommen. Det er konsistensen, jeg ikke kan lide. Ja. Jeg synes, det ødelægger mad. Synes du? Oh my god, nu bliver jeg bare flagget og sådan noget, fordi sovsekulturen bare går imod os. Ja. Sovs er en livsstil.
Lær at acceptere det. Hvorfor fuck er der ild i ting også hernede? Jeg er ikke Kasper. Ja, der er ild i alting. Jo. Der er lava og ild. Wow. Nå, det var grus. I hvert fald ikke mig. Ikke den her gang. Jeg elsker den forsinkelse. Nej, der er ild i mig. Ja. Fucking lava faldt Flertal. ved siden af vand. Nå, okay. Det var lidt dumt. Nogle af jer, der har mad. Jeg har Nej, vi har alle sammen glemt at tage mad med, tror jeg. Jeg har glemt Hold det. da. med. Jeg Kom til mig. den- Det er mig, der er frokostdamen. Det var området. Okay, you're the lunch lady. Hvor? Kan man skubbe Ja. til folk? Ja, men... Don't. Mus. Du er Men sådan jeg så en bare stor- Kasper gå ved siden af mig, og det er sådan en mega lille bitte sted, Nej! hvor der er lava Nå, nede. det var også Nikolajt. Det snyder jeg. Hvor er du henne i? Hvor er jeg henne? Mhm. Det vil jeg sgu også gerne vide. Prøv at se det. Musis grotte. Nede i det Minecraft Morgen. Jeg tror, jeg er tilbage, hvor vi startede. Prøv at se det igen. Prøv at se. Wow. Har du Det spist er ikke en mig. halvanden spand peber? Wow, det var da et træls sted inde. Mushi, hvorfor sagde du ikke, at jeg skulle gå tilbage? Ja, har vi været. Hvorfor tror du, jeg gik tilbage? Det kunne da godt være, at der ikke var noget, du kunne bruge. Maybe. Så for Nej, eksempel det var dig, kun Kasper. Fordi... Ja. Nej, det var kun fordi, jeg ikke kunne komme op af det der skide vandfald der. Hvor er I henne? Oh. Det ved jeg ikke, men jeg kan se, at jeg kun har en halv hunger bare tilbage. Fuck. Så find mig. Og jeg har 3 hjerter. Musi, hvor er du henne? En creeper. Lige hvor du er, så kommer jeg, som jeg kan finde dig. Okay, jeg går bare tilbage til starten. Jeg hørte et bum. Det var creepy. Cool. Er der nogen, der har nogen idé om, hvordan man kommer ud af det her sted igen? Wow, shit. Jeg faldt lige en creeper ned. Ja. Nej, det ja. er der absolut ikke. Og tilbage til indgangen. Hvor Ja, er det? ja. Hvor er indgangen? Bare Ja, det er jo det, jeg gerne vil vide. Jeg vil faktisk også gerne tilbage nu. Der er en creature, der leger i vandet. Dø, creeper. Oh shit. What the fucking shit? Emil, jeg kommer Ja, nu. det var alt for tæt Hvor er på. du henne? Du er der. Yes. Okay guys, jeg vil gerne tilbage for at begynde at lave nogle ting. Så gå tilbage. Jamen ja. It's easy, man. Lige finde udgangen også. Men så gør Jeg jeg Gå slapper bare sydpå. Bare gå sydpå. Oh shit. syd. Ja, på minimappet, ikke? Der er så mange ting, man kan udforske. Der er sådan en anden grotte her. Jamen, jeg er også sådan helt, jeg vil ikke hjem endnu. Hvis du Sådan. finder en indgang eller et eller andet. Jeg har fundet en cave spider. Eller ikke en cave spider, en cave scorpion. Nå, Nej, en ja. Cape Scorpion. Au, den forgiftede mig. Drenge, jeg dør. Nej, det gør jeg ikke. No! I'm okay. Lol, just kidding. Jeg taber alle mine ting. Der skulle måske få fat i nogle bedre lommer. Ja. Jeg har fuldstændig ignoreret alle jern, fordi der er så meget andet, jeg kan have fat i. Ja. Der var ingen diamanter. Jeg har fundet 2 diamanter. Ja, i en kiste. Der var ingen diamanter, man kunne regne. Det er fandme en lortemine. den. Nok fordi der har været her allerede har klaret deres arbejde. Hvorfor fanden har de så efterladt vand for lava over det hele? Det var da mega. Jo. Fordi de er nogle nederen typer. Så har de gjort det godt. Det er Nikolajt. Dagen. Hahaha. Jeg har lyst til at gå ind i den der texture pack mappe ting der, og så ændre billedet på Nikolaj til sådan en toadface. Er det så slemt? Bare ændre det Ja. til billeder og storm. Fordi det er bare over det hele. Ja, det er det. Det er dejligt. Hov, hvad er det her? Jeg gider ikke tage det. Vand. Safir. Nice. Og en kiste. Med guld og jern i. Ej. Og brød. Og kul. Det må være noget gammelt muggenbrød. Mm. Ja, det tænker jeg også hver gang. 1000 cave spiders. 1000 er måske lige overdrevet. Inden before der kun er 2. I hvert fald. Nej, 1000. Måske 3. Der var 3. Det var også meget tæt på.
Det er bare cave spiders, der er lavet Hvorfor er ud af der træ. sommerfugle og... hvad hedder det? Det kan være, at de har spawn på. Dragonflies, hvad hedder det? På dansk. Jeg ved det ikke. Guldsmede. Guldsmed. Ja. Ja. Jeg aner ikke, hvorfor de hedder det. Ej. Snorker, jeg har fundet en masse togskinner til det. Godt. Jeg skal bruge en masse togskinner. Hey, stop! Du skal ikke slå på mig, din idiot! Så jeg troede, du var et monster. Sorry. Kom rundt om hjørnet. Hej, stop! Vi har ikke set dig komme. Og du er nederen. Ja, så... I don't know. Der er meget kul hernede, det er faktisk. Nej, det skulle være et stort område, det der. GG. En Emoji. kiste Hvad er det for med en iron pickaxe i. En fuld iron pickaxe. Nice. En fuld har den drukket. Meget. Ja, fedt. Ja. Jeg tænker på at lave en kyllingefarm først, så vi har noget mad. Jeg har allerede i tankerne at lave en sugar farm. En hvad? Sugarcane farm. Ja. Så må jeg blive vores sugar daddy. Yes. Sugar daddy. Jeg tror, jeg har fundet spawneren, fordi der er cave Der spiders. er en cave spider lige overhovedet på dig, Ja, jamen, de er over det hele. Åh, shit. Men hvis vi finder en spawner, så skal vi lige have fat. Ja, det kunne godt passe, der var en spawner der, hvor der var 1000 caves. Næsten. Skal der så ikke være sådan en Jo, men jeg så Det er det. dungeon ting? Det er som regel totalt... Nej, det behøver der ikke være i den her grotte her. Men der er som okay. totalt ophildet af spindelvæv, og jeg fandt lige sådan et sted, og jeg kan bare høre rigtig mange af dem. Ja, Jeg tror, det ja er lige det. ved siden af Hvad er her. det? Lige ved siden af Grønt. dig, Mushi, faktisk. Jamen nu fandt jeg lige Nu, der er... 3, 4, 5 stykker så Haha. Mere træsmør. Herligt. Var det, der lå på jorden? Hvad? Var det, der lå på jorden, så er det måske midt, du fandt? Nej, det var et... Jo, det er midt. Nå. Nå. Jamen... Jeg smed det for næsten. Det Nej, stop. Hvad laver du? Ah! er ikke mig! Oh yes! Der er et Oh træsmør. glory! Oh my god! Hvad så? Oh! Er der nogen, der har mad? Jeg skal virkelig bruge mad. Eller også skal jeg ud nu. Ja. Guys, Jeg kan lige, vi bare ignorere Kasper. Stalker bag dig. guys, Hvad har du fundet, jeg vil Kat? sige, der er diamanter i mine. Ja. Okay. Thanks. Hvor mange er der så? Jeg har fået 4. Har du fået 4? Nice. Holy fuck. Det er på This ikke place is kind of amazing. Så der var en masse troll life. Emil, har du lidt mere? Ja, men jeg skal lige op og dræbe de haderkopper. Et stykke mere, så kan jeg regenerere livene med. Ja, men det er jo ikke så vigtigt. Kan du ikke sende det ned af vandet? Jo, jeg prøver lige. Kasper vil gerne flytte ind i Mushis hus. Ja, Mushis kælder. shit, meget store kælder. Kæmpe kælder. Fuck, der er mange af de haderkopper her. Ellers så Og larmer de der bare var meget. Nikolaj, det var da helt vildt. Jeg har kun fundet en Nikolaj. Han er lige der. Og så kæsper der. Jeg fik den. Ej, mand. Monstret er besejret. Der er simpelthen Nikolaj over det hele. Nu graver jeg også igennem. Jeg er lige bag dig, mester. Jeg får en masse spilvæv lige nu. Cover din back. Oh shit. Okay, det er guld. Jeg vil satme gerne noget. Hvad er det her? Der er mega meget Nikolaj her. Mhm. Der er mega meget Nikolaj over det hele. Det Nej, er ikke andet. Jeg har Nikolaj. snart 3 fulde stærk til det. Hey, der er en til. Spawner. Det er bare dig, der finder alt det spændende. Sådan. Du fandt sgu da diamanter og alt muligt, mand. Ja, det er sgu da ikke spændende. Det er vigtigt. Jeg vil da godt have det diamant, der så. Hvor er det vigtigt? Nej, hvor er der så meget spindelvæv. Ligesom jeg var hjemme hos mig selv. Jeg ved ikke, hvor jeg er på vej hen. Gør jeg heller ikke. Jeg vil gerne op. Story of my life. Blinket. Eller måske alligevel ikke. Jeg tror snart, jeg smutter op igen. Ja, hvis jeg kunne finde veje. Hvis du kan finde mig, så kan jeg vise dig vej. Herligt. Hvordan ved du, hvor man kan komme ud? Fordi jeg er mega pro til det her. Kro. Det er mig, der er kromutter. Der er en varulv hernede. Hernede. Seriously? Ja, der var også en... Har du der var crafting også table? en Eller så ikke en varulv, men sådan en mand, der
bliver til en varulv. Ah, okay. Kill him quick. Altså, jeg har nok til at lave guldsværd til os, så det skulle ikke være noget problem med. Jeg burde Jeg har nok til også nok guld, tror jeg. Jeg har nok til at lave guldsværd for flere dage. Wow. Det er mange dage. Ja. Inflationen er helt vanvittig på guld lige nu. Det er ikke en skid værd mere, fordi jeg har fået så meget. Jeg har Nogensinde noget værd. Det er min skyld, økonomien er gået ned. Har du fået diamanter? Nej, du har sgu ikke diamant. Det var bare Nikolaj. Nej, du er ikke Nikolaj. Det var Eller. trollelight. Men jeg har fundet obsidian. Okay, jeg fandt lave. Men vi skal lige have fat i en diamond pickaxe først. Jamen, Ej, tror det er jeg... ikke Eller placere mit block breaker, som jeg jo så snilt har taget med mig, som jeg bare kan placere og så få Stalker. obsidian. Har du taget med? Nede... Okay. Over nordpå, der er der sådan en kæmpe stort hul, hvor du kan falde ned, og så er der ikke andet end vand og lava dernede, så du kan bare lave en masse obsidian dernede. Jamen, jeg har den bare med her, så det der sker nu, det er bare, at jeg laver lidt obsidian. Ups.